Og vi kommer altså til den første bro på turen. Det er også den laveste bro på turen, fordi vi sidder ned og egentlig passer på hovederne. The next bridge here is the lowest bridge on the tour, so please remain seated and please mind your heads. Thank you. Hey.